Josefine Amtoft. Nej, det hedder Josefine Terp. Ja, men i hvert fald hende med de kæmpe store nødder. Ej, hende der fra Kolding? Ja, præcis. Hende der med de kæmpe store nødder. Ja, og meget bedre røv. Ja, jeg foretrækker altså at stå der. Ej, det er det fandme ikke, der. Hej skat. Hvad så? Stop! Nej, Kasper! Hallo! Nej, stop! Nej, stop! Nej, stop! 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 Ja, okay. Det er bare helt gammel. Vi ses. Hvad nu? Det ved jeg ikke. Det var bare Sofie, der gerne ville mødes og snakke lidt. Nej, hold nu op. Altså, der er jo sikkert ikke noget. Hun savner dig vel bare. Ellers så savner hun din... Hold nu kæft, lang af for hende. Ja, jeg ser bare ret. Der er sikkert noget galt. Jeg tager ud ting. Vi ses, dreng. Nå. Det var så inde på det forhold. Hvad mener du? Det ved jeg ikke. Det er bare noget, der siger mig. Nå, nej. 50 kroner på, at det ikke er slut, og en hembærbrus. Top. Mener du? Ja. Okay. Slår du op med mig? Hvorfor nu det? Nej, altså Kasper, det har ikke noget med dig at gøre. Det er mig, altså, det ved jeg. Ej, det tror jeg faktisk ikke, jeg ved. Skal vi ikke tage den der? Nej, det er fint nok. Tag den nu bare. Hej, skat. Jeg så faktisk lige og snakker med Kasper nu. Ja, ja, det er i orden. Vi ses i aften, skat. Hej. Hej. Og hvem fuck var det der helt præcis? Det var Kevin. Kevin? Hvem fuck er Kevin? Du ved nok, altså Kevin. Okay. Du må ikke tage det alt for tungt, men du må have det godt. Som du kan se, så er kopiet en fuckplan. Og hun skal på arbejde den aften, så der står huset tomt. Så vi skal egentlig bare hen til huset den aften, og så bryde vinduet op, og så er der frit slag. Okay? Ja. Har hun ikke en ekstra nøgle? Jo. Selvfølgelig har hun det. Ja, den bruger vi. Vi bruger selvfølgelig ekstra nøgle. Men vi skal gøre det den aften. Hvad laver I? Vi er lige i gang med at planlægge indbruddet. Ja, du ved det der, vi snakker om for en måned siden. Hvad? Nej, det kan I sgu da ikke. Det er jo pisse ulovligt. Ikke I, men vi. Nej, fuck nej. Jeg skal kraftedeme ikke være med til det der. Hvorfor ringer du ikke bare til hende? Det har jeg sagt, det gider jeg ikke, okay? Ja, og plus det bliver mega sjovt. What? Nej! Okay, fint. Så går mig og Joe det bare. Ja, det synes jeg kraftedeme nok. Og pisse på ansøgner. Okay, dreng. Okay. Okay. Jo, tak. Så er jeg lige en til senere. Hvad med dig? Hvad? Nej tak. Hvad er det egentlig, vi laver her? Altså, hvornår kommer ham der med tingene? Okay, Bjørn. Der er noget, vi ikke helt har fortalt. Nej, det mener I fandme ikke. Hvorfor? Altså, det er fordi, at vi er kun 2, og vi skulle rigtig være 3. Og du er vores bedste ven. Men det bliver jo pisse fedt. Har du penge? Ja, her. Aha. Til dig. Og til dig. Hvad fanden er det? Ja, det er gamasher. Gemasher. Ja. Jeg har bedt om huer, ikke gemasher. Nej, men det er lige så godt. Jeg har set i film og alt muligt, og det kan sagtens bruges. Og man kan ikke genkende os. Bare rolig. Pisse fedt. Okay. Men er du med, Bjørn? Eller er du ikke med? Ja, okay. Men så skylder jeg mig fandme også for den her. Ja. Ja. Okay. Jeg er klar. Ja. Hvad skal jeg?
Hvad fanden har du fået hund? Det ved jeg sgu da ikke. Men kan du se den derinde? Er den stor? Nej, jeg kan ikke se noget. Nej, hvad fanden laver du? Det er en hund. Den kan jo slå os ihjel. Hvis vi nu får lukket den ud, og får den lukket væk på en eller anden måde. Ja, skide på det. Jeg åbner op, og så lukker du væk, Bjørn. Hvad? Så, nej! Fart! Kæft, der fik han fandme fart på. Jeg har aldrig set ham løbe så stærkt før. Fede dyr. Nå, ja. Kom ind. Velkommen hjem til min ekskærestes ydmyge bolig. Okay, så er det bare om at finde tingene, og så væk herfra igen. Ja. Hvis du går derud og kigger, så går jeg her. Fanden har hun gjort alle mine ting? Og hendes egne ting? Kasper? Ja? Jeg tror, vi er i det forkerte hus. Det er altså det rigtige. Vent. Jeg synes, der kommer nogen. Hey! Hey! Hvor fanden er du med fra? Og hvor er Bjørn? Jeg ved ikke. Smag? Nej! Okay. Hvad gør vi? Jeg ved det ikke. Vi er altså i det forkerte hus, Kasper. Vi er i et forkert hus. Det kan du sgu se, ja. Hun er fandme bare flyttet. Men vi må væk herfra. Ja. Okay. Jeg tæller til 3, okay? Og så løber vi. Klar? 1, 2, 3. Nu! Ja. Bjørn, kom nu med!